球。På en anden måde, som mange andre har. Ja. Bare den rigtig god. Ja, yeah, så var jeg sgu den gør. Det er sådan en lille dværg. Han kommer fra en sindssygt. Vi var sikre på, at du havde brugt sindssygt. Det er svært. Jamen, vi kan ikke komme stille.